Mit navn er Christian Møller, og jeg er medejer af Billy Fitness. Historien bag Billy Fitness er, at min partner Jesper, han havde en kæmpe passion for fitness. Han drev fitnesscenter på Sjælland førhen, og i 2015 så valgte han så, at han gerne ville sælge noget fitnessudstyr på nettet. Og manglede en til at hjælpe ham med online markedsføring. Og det var det, jeg arbejdede med dengang, og så besluttede vi os for at gå sammen om Billy Fitness. Det, der er vigtigt for os i Billy Fitness, det er først og fremmest at give kunden en god oplevelse. Og det starter med at give dem en god vare til en fornuftig pris. Det gør vi ved, at vi har skåret alle mellemled væk. Vi sælger ikke andres varer. Vi sælger kun vores egne varer, som vi får produceret på fabrikker i hele verden. Dernæst er det at give kunden en god oplevelse, hvis der skulle være nogle problemer. Hvis varen går i stykker, bytter vi den inden for 365 dage. Hvis de ringer til os, så sidder vi på telefonen hele dagen. Og hvis de stiller os nogle fitnessspørgsmål, det kunne være spørgsmål ind til træning, så er vi også klar til at svare på det med fagligt personale siden hele dagen, der kan svare på spørgsmål. En ting, der også betyder meget for os hos Billy Fitness, det er, at vi er en fed arbejdsplads. At vi har et fedt sammenhold, at folk hygger sig. At folk på kontoret snakker med dem på lageret og omvendt, og at vi er gode til samarbejde. At vi generelt bare nyder at komme på arbejde hver dag. Det, der kommer til at ske på Billy Fitness de næste par år, jamen det er først og fremmest mere af det samme. Stadig de gode produkter til den gode pris, kombineret med den gode service. Men det er selvfølgelig også at udvide på kundens forespørgsel. Så hvis de gerne vil have mere træningstøj, jamen så får vi produceret noget mere træningstøj. Hvis de gerne vil have flere kosttilskud, noget træningsudstyr, vi ikke har, jamen så får vi også det hjem. Det allervigtigste for mig og alle mine kollegaer hos Billy Fitness, det er egentlig bare, at kunden er glad.